Goddag, jeg hedder Adam Stevenson, og jeg er PGA Professional her i Sindre Golf Club. I dag vil jeg gerne lige give dig en julegave. Lidt tidligt godt nok, men jeg vil meget gerne give den her julegave. Og at du kan få den her, og hver julegave, det er en fantastisk julegave. Det er at give dig mere længde i dine slag, og stabilitet i den retning, du slår. Er det ikke det, vi drømmer om alle sammen? Okay, godt. Hvordan kan vi få det? Jamen, det kan vi få med at gøre 3 øvelser hen over vinteren her. Okay, så øvelse nummer 1, det er at skabe god holdning i kroppen. Og for os at gøre det, jamen, så er vi nødt til at have, at vores bæk, den arbejder rigtigt her. Vores hofte, det bøger henover godt. Så når vi tager vores holdning her, vi har en lige lænd. Okay? Mange af os, når vi stiller os op og tager vores golfholdning her, så kommer vi, der står en lille bitte smule krumper som her. Eller modsat, så står vi lidt svag i lænden her. Begge to stillinger her er utrolig dårlige for en golfsving. Så vi skal øve med at kunne bøje over for den her hofteled her. Og hvordan kan vi gøre det? Jamen, det kan vi gøre ved at tage vores golfholdning her, sætte hænderne op over skulderen, svaj og krumpe, svaj og krumpe, svaj og krumpe. Det er nogle gange lidt svært at lave den der øvelse der, så lad os prøve at komme helt ned på jorden her, og jeg vil vise dig en lidt nemmere en for at starte ud med. Det er, når vi kommer ned på alle 4 her, og så igen svaj og krumpe, svaj og krumpe, svaj og krumpe. Hvis man kan lave det 12 gange om dagen, så er man kommet rigtig godt med det. Det er jo øvelse nummer 1. Øvelse nummer 2, det er, at vi kan lære at bruge kroppen lidt bedre i vores golfsving. Det er, når vi laver en tilbagesving, så skal vi gerne have difference mellem vores hoftedrejning og vores skulderdrejning. Det her, det giver noget stræk i vores muskler her, det giver potentiel energi. Og hvad er det? Det giver mere længde til slagene. Så mere energi kan vi altid bruge. Hvordan kan vi gøre det? Jamen, det kan vi gøre ved at komme ned på en knæ, og så skubbe vores bæk lidt fremad her, lidt frem med hoftene, sæt hænderne op over skulderled, og så dreje overkroppen ind imod den her bane, vi har frem. Det er rigtig god. Og når vi bliver gode til det, så kan vi også gøre lidt svært. Har lidt vægt her, håndvægt i hånden, eller en kettlebell, som jeg har her. Træk hænderne op til brystkassen, og vægten op til brystkassen, elbåndene opad. Drej brystkassen til siden, og så ud, tilbage ind og ned. Drej til siden, og ud, ind og ned. Det skal vi gerne lave 12 af, og så skifte bane, så vi har noget symmetri mellem begge sider af kroppen. Det er meget vigtigt, at vi kan få noget stræk i vores tilbagesving. Vi er også nødt i vores fremsving for at kunne udslippe den energi. Det kræver nemlig, at vi har noget stabilitet i det modsatte side af kroppen. Så derfor er det så utrolig vigtigt, at vi laver øvelser på begge sider. Ja, okay, godt. Og det laver vi 12 af dem også. Godt. Den tredje øvelse her. Den tredje julegave, jeg giver dig her op til jul, det er fart. Okay. Når vi kan komme med der alle vores kropsdel for at skabe noget fart og rotation i den her sving her. Så det kalder vi for 180 grader drejninger. De står vi i vores golfopstilling her, lidt bøjer i knæene i en lettest position. Og så skal vi simpelthen bare dreje rundt i 180 grader. Frem og tilbage, hele tiden. Så skal vi lave 12 gange, hvor vi drejer og fokus på en punkt lige foran os her. Okay? Det bliver godt. Det er fantastisk. Så er der øvelser som det her hen over vinteren vil give dig rigtig godt krop, som kan fungere rigtig godt og giver dig meget mere energi og fart i din kønderhul, når du kommer til forår. Og det kan vi altid bruge. Lidt mere fart for at få mere længde i slagene og mere stabilitet i, hvordan du rammer bolden. Jeg håber, I glæder jer til forår her. Det gør jeg. Og jeg håber, I nyder den her julegave, jeg giver dig. Husk igen, jeg hedder Adam Stevenson, og jeg er ude i Sindre Pro Shop og Golf Academy. I må meget gerne ringe til mig, hvis jeg har brug for hjælp. Held og lykke med det. Og glædelig jul. Og hole in one. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bells.